Ja. Jeg står så herude på en mark af en art. Faktisk ikke rigtig noget spændende overhovedet, der foregår her. Der er noget græs her, det er vældig vådt. Men ellers så er der egentlig ikke så meget. Det skulle faktisk ikke rigtig have været med det her faktisk. Tilbage til studiet. Den fungerer bare overhovedet ikke. Nej, det gør det ikke. Ej, det er sikkert, du slet ikke gider dit bil. Du skal ikke finde... En bil! Hey, hvor har du købt din trøje? Uden for café. Lito. Jo, så det er jo ikke mig godt! Jo, fordi når jeg kan, du kan ikke tage den. Hallo, jeg kan huske melodien. Du. Jeg snakker med professor Fransen, og hun udtaler sig sådan. Luk røret. God aften! Så er der været med Lars Marksgaard. Ja, dag. Hvad? God aften. Goddag. Men svagt jævn ved sydøst herover af den. Hvad er der fra det kamera? Inde. Gå væk. Se nu. Fucking aber. Ej, seriøst, vi har altså ikke, vi har måske to. Okay, det er fint, det er godt, det er cool. Ja, gør det sej. Det er cool. Hvis du ikke har lyst, så vil jeg gerne. Der er lidt tørt vind indenfra, nord, fuck, øst, vest. Nord, fuck, øst. Kommer der sådan lidt. Fuck, øst. Sådan lidt her omkring, der er der noget vejr. Og herover er der sørme også noget vejr. Så er det lidt. Okay, er vi klar over? Mads, lad nu